Jeg vil gerne præsentere Lone Kofod for jer. Hun er en af mine kollegaer. Hun er lektor på Institut for Æstetik og Kommunikation er det, vi sidder på nu. Lone, hun har undervist i digital design igennem en årrække, og hun har gjort det helt fantastisk. Det Lone er rigtig, rigtig dygtig til, blandt andet, det er noget af det, som Janet her berørte til sidst, når man underviser i design, det er at bevare den kompleksitet, det er for de mennesker, man underviser overfor eller med. Bevare kompleksiteten i de arbejdsopgaver, man har, men samtidig forsøger at stille de rigtige spørgsmål, så folk selv kommer videre. Og nogle af de ting, som jeg synes, du gør så fantastisk, det er at bevare det, at det er helt ok at være frustreret. Og jeg håber på et eller andet tidspunkt, du kommer ind på det i løbet af din talk. Jeg ved det ikke. Du giver det bare lige lidt for en presbold. Det er helt i orden at være frustreret, både som den, der underviser, men også som den, der skal lære det her. I hvert fald, velkommen, Lone. Tak. Godmorgen. Janet, this is going to be a hard act to follow, but lucky for me, you won't be able to understand it anyway. So, det var min engelske sætning den her gang. Jeg, som Ole siger, så har jeg undervist, hvor blev du af? Der var du. Så har jeg undervist på digital design i et stykke tid. Og det er meget kort. Det er en IT-uddannelse på Arts, hvor vi kombinerer teori og praksis. Selv bryder mig ikke selv så meget om modsætningen mellem teori og praksis. Jeg synes ikke, det er en modsætning. Jeg synes godt, man kan bruge praksis til at diskutere og udforske nogle teoretiske spørgsmål. Og sådan set omvendt. Og det kommer jeg muligvis lidt ind på i nogle af mine eksempler. Det jeg vil snakke lidt om her i dag, det er ikke, hvordan man underviser i folkeskolen, for det ved jeg ingenting om. Sidst jeg satte mine ben i en folkeskole, bortset fra gymnastiksalen, det var til sådan nogle andre ting, det der stemme og sådan noget, det var vel for, det ved jeg ikke, frygtelig mange år siden. Så den oversættelse sådan skal I selv ligesom lave. Det jeg har tænkt mig at gøre, det er at vise nogle eksempler på, hvad jeg selv underviser i her, og hvad det er for nogle opgaver, jeg kunne finde på at stille til studerende. Og så vil jeg forklare, hvorfor. Fordi det er især den der, hvorfor jeg finder på at stille den type opgaver, som er med til at omsætte det her. Hvad vil det sige at tænke sådan, hvis vi skal bruge i terminologien for det her fra det Janet sagde, sådan tænke i konstruktivistiske eller i konstruktive baner. Så det her er min agenda for i dag, og jeg vil ikke sådan set læse den op. Det tænker jeg på, I har gjort. Det her er et citat fra skal vi kalde ham filosof i det her tilfælde, som hedder Wilhelm Flutter, som snakker om ordet design. Og ordet og design, det er både på engelsk og på dansk, så er det noget, der både er noget, det er altså et objekt, og det er noget, man gør, en handling. Og det, som jeg synes, det her citat gør rigtig godt, det er at forklare altså at komme med en masse andre ord for, hvordan man måske kan forstå, hvad design er. At det er noget, der har et formål, og det er alligevel også noget, jeg kan godt lide, der står, these and other definitions are related to cunning and craftiness. Altså der er sådan et eller andet, man må slå rundt om ting, for at prøve at finde ud af, hvad det egentlig er for noget, man har at gøre med. Så det har noget at gøre med at komme fra et udgangspunkt, og så forsøge at bevæge sig et andet sted hen, uden at man nødvendigvis altid ved, hvor det er, man er på vej hen. Og nu tager jeg så Oles cue op og siger, men det er så også en frustrerende proces. Jeg har faktisk ikke den slide med, som står lige præcis det, så det skulle du have sagt til mig for 10 minutter siden. Men det går. Men altså, at det er sådan meget, det kan godt være en frustrerende proces, og det er sådan set en del af læreprocessen, og det er lige meget, man er 4,5 år gammel, eller man er 55, så er det bare sådan, det er. Og noget af det, der er sværest, når man arbejder med at ligesom skulle forsøge at komme fra der, hvor man er, og så lære et eller andet at komme et sted hen, det er det med, at det er svært at se, især når man snakker om teknologi, så er det svært at forstå, hvor er det egentlig, vi står lige nu. Hvor er det, vi har været, og hvor er det, vi er på vej hen? Hvad er de her ting? Og jeg har sådan en opgave, som jeg har stillet en gang imellem, som måske illustrerer det lidt, at det er enormt nemt at kigge tilbage. Det er rimelig svært at se, hvor man står nu, og det er fuldstændig umuligt at se, hvor man er på vej hen. Og det er noget af det, som jeg synes, at designundervisning eller undervisning i det hele taget skal gøre. Det er ligesom at forsøge at få snakket om det på en eller anden måde. Og det er jeg helt sikker på er forskelligt fra, om man er 8 år gammel eller om man er 25. Men principperne er lidt det samme. Altså at det der med, at hvor vi står lige nu, det er faktisk ret svært
og finde ud af, hvad er det egentlig for en tidsalder, vi er i lige nu, hvad er det, vi gør, fordi vi ikke ved, hvor vi er på vej hen. Ikke? Så det der med at prøve at stille os selv og stille hinanden nogle spørgsmål, som får os til at reflektere lidt over, hvor det er, vi er lige nu i forhold til, hvor vi har været, og hvor vi måske kunne forestille os at se hen. Det er noget som den her opgave, som jeg ikke sådan vil snakke mere om. Jeg satte så lidt på, at de har, ellers må jeg jo spørge bagefter, men at I ligesom kan forstå, hvad den går ud på. Hvis se det her, det er, at det er ret nemt at... Eller det bliver nemmere at forstå nu, hvis man kigger tilbage, og hvis man så skulle prøve at lave opgaven og sige, okay, hvis vi så står, hvor vi er nu, og så kigge frem, hvad er det så, hvor kan vi så bevæge os hen? Så bliver det en sværere opgave, men det er noget af det, som man, som for mig at se som universitetsunderviser, så er det noget af det, der sådan er min, hvis jeg skal bande lidt, min forbandede pligt, det er at få studerende til at gøre den slags ting. Og det er noget af det, jeg arbejder med i mine opgaver også, og jeg har taget mit første eksempel med, her, som er en studiestartsopgave, som jeg gav studerende sidste år. Alle de nye studerende på digital design fik en studiestartsopgave. De er jo lige startet, det vil sige, at jeg kunne lige så godt have givet den til folk i gymnasiet. Og den er baseret på, at lige før studiestart sidste år, der vandt... nu skal vi have noget Java, det tror jeg bare lige, vi skipper. Remind me later. Tak, det var meget venligt den. Lige før studiestart sidste år, så vandt Apple en retssag i Californiens retslokale. Et eller andet sted, hvor det var ret oplagt, det var Apple, der ville vinde den over Samsung, som er fra Sydkorea. Og ret oplagt, det var Apple, der ligesom havde hjemmebanefordelen. Og så vandt de sådan en patentsag om på sådan nogle helt bizarre ting, om at telefoner, Apple har åbenbart patent på, at man må have en skærm, hvor man kan swipe for at gøre ting, eller det der man gør også med, man gør sådan her for at åbne for billedet og sådan noget. Ikke? Det har de patenter på. Og det er den måde, som vi forestiller os lige nu. Vi kan ikke forestille os, at touchscreens, eller ikke engang touchscreens, men heller ikke smartphones ser anderledes ud lige nu, fordi det er det, vi er vant til, at det ser ud til. Så det er jo selvfølgelig en helt oplagt opgave at stille studerende og sige, du skal designe en mobiltelefon, der ikke bryder nogen af Apples patenter. Og de har ret mange patenter, så jeg har valgt 4 ud, som er sådan helt fundamentale for hvad de skulle gøre, og der skete lige præcis det, jeg havde forestillet mig, at der sad 50 studerende, som fuldstændig tabte kæben og tænkte, shit mand, hvordan gør vi det? Det kan vi bare overhovedet slet ikke, fordi hvordan kan man overhovedet det? Og de skulle jo gøre de der ting, jeg havde også lavet bundet opgaver, så de skulle gøre, så man kunne tage telefonen, man skulle kunne zoome ind og ud på billeder og sådan nogle ting. Man skulle gøre nogle bestemte ting, som vi ved, hvordan man gør på en touchscreen, men som er fuldstændig umuligt at forestille sig på andre måder. Så snakkede vi lidt om det, og jeg sendte dem ud og kigge lidt på verden og snakke med folk, og så gik det jo stille og roligt op for dem, nogle af de ting, som jeg også havde luret inden, at der også er andre ting ved sådan nogle touchscreens, som er pisseirriterende, og som er helt oplagt. Det er sådan et af mine klassiske rants, det er helt oplagt, at den er opfundet i varmere områder, for eksempel Californien, hvor det aldrig regner, og hvor man ikke har vanter på. Fordi det er faktisk umuligt at tage telefonen, hvis det regner, og man har vanter på, det er vinter. Derfor har vi alle sammen sådan nogle vanter nu, hvor der er indlagt sådan noget conductive thread, som vi sikkert allerede har set i går. Fordi så kan vi faktisk med vanter på betjene den der. Så den er jo ikke skide optimal, vel? Og så begyndte de at finde ud af det, vi snakkede om det. Og så kom der nogle svar, og jeg har taget et af dem med her. Men altså, de skulle designe den der telefon helt anderledes, så de måtte ikke bruge nogle af de der standardfunktioner, som vi kender. Og så fik vi, så må I lige forestille jer noget popmusik i baggrunden. Det er nemlig det, der er på. Og så har de simpelthen, de havde 8 dage til det, ikke? Så de har lavet en koncept, de skulle aflevere en video, som demonstrerede, hvad det var, de havde gjort. Den plejer altså ikke at hakke så meget her. Jeg ved ikke lige helt, hvad der foregår. Det må vi lige lave med. Yes. Så det, som de endte med at gøre, mange af grupperne, det var, at jeg tvang dem til at tænke, jeg havde ikke selv kunnet tænke på alle de her ting. Jeg havde bare tænkt, at en smartphone har jo alle mulige sensorer indbygget. Den kan rotere, og der er kamera, der er lyd, der er alt muligt, vi kan arbejde med. Og der er jo et gyroskop i den, så den ved, hvor den er, og den har GPS, så den ved, hvor den er i verden, og hvor den ved, altså der er alt muligt i den, ikke?
Så begyndte de at opfinde de der ting. Alt sammen, fordi jeg ligesom havde sat sådan meget simpelt benspænd egentlig. Ikke? Lad nu bare være med at gøre det, vi kender. Og så var det jo ret smart, at der så også lige havde været en dom i et sted i verden, man sådan kunne hive op. Lige om et par minutter, så fortæller jeg om den opgave, de fik i år. Men jeg vil lige gå forbi vej til ligesom at sige, hvad er det så for noget, jeg tænker, at man kan... Hvorfor er det lige, jeg synes, at man skal stille nogle opgaver, som måske ikke er særlig realistiske heller. Det er jo ikke sådan, at de kan gå ud og få den her telefon patenteret. Den teknologien findes ikke. Man kan ikke gøre det. Og det er sådan set heller ikke det, der er formålet. Formålet er at få dem også til at forstå, hvad det er for nogle ting, der er indbygget i telefonen nu. Lige så meget, som det er at få dem til at forstå, hvad det er for nogle paradigmer, vi står i lige nu. Hvad det er for en opfattelse, vi har af verden, som er indbygget i vores smartphones lige nu. Gennem at få dem til at se, hvordan den kunne være, hvis vi fik frie tøjler på alle mulige andre måder. Så det er det der med før og nu og fremtid, som jeg synes er det interessante arbejde i. Hvordan kan vi få snakket om og få arbejdet med det, som fungerer lige nu, gennem at prøve at snakke om, hvad der kunne være, hvis vi gav os selv frie tøjler. Så det handler ikke så meget om at finde ud af en ny mobiltelefon, som det handler om at finde ud af, hvad er begrænsningerne ved det, vi har lige nu. Så det er den vej rundt, jeg ligesom forsøger at arbejde med de der ting. Og det passer lidt ind i noget, som en, der hedder Daniel Fällman, som er en svensk professor fra Umeå, han har snakket lidt om i nogle artikler. Det er en måde at sige det på, der er mange andre, der siger cirka det samme, men det er en meget god måde at forklare det her på, at han siger, at man i designforskning, eller design som sådan, men designforskning, lige om lidt kommer til designundervisning, men til designforskning, så kan man snakke om det at lave design, arbejde med design ud fra sådan et spektrum, som han har en model, der også inkluderer noget med filosofi og designtænkning. Den skal vi ligesom udelade, derfor har jeg sat den der røde ring rundt om det andet, som altså handler om design practice fra den ene ende til design exploration i den anden. Hvor design practice er noget, der besvarer spørgsmål. Altså noget, som ligesom løser en opgave. Vi har et konkret problem, det her skal vi have til at fungere. Det kunne for eksempel være den her interface på den her skærm, I ikke kan se, på det her system, I ikke kan se. Det er forfærdeligt. Ikke? Det vil være sådan en klassisk design practice opgave, ligesom sige, lav noget bedre til den, så vi, Ole og jeg, som er skide dygtige til det, vi gør, og ved noget om interfaces, vi kan ikke finde ud af at betjene det. Lav noget, så vi da i det mindste kan finde ud af det. Ikke? Det vil være sådan en klassisk design practice opgave. Så design exploration, det er noget, der stiller spørgsmål i stedet for. Altså sådan begynder at udforske spil. Og der er ikke noget af det, der er bedre eller dårligere end det andet. Det er bare nogle forskellige måder at arbejde på. Design exploration, altså udforskning, det er noget, der stiller spørgsmål til verden. Som ligesom begynder at udfordre den måde, som vi tænker verden på. Og det er lidt det, som det er oplagt det, som jeg gjorde i den opgave, som mine studerende fik for et år siden. Helt oplagt, det er design exploration, jeg arbejdede med. Og det er helt oplagt også det, som jeg synes fungerer godt, når man så snakker om designundervisning. Det er det der med at sige, hvordan kan vi finde ud af at få stillet nogle spørgsmål. Så kan det godt være, at det på et eller andet tidspunkt leder tilbage til noget, der så også kunne blive i Fällmans termer også kunne være noget design practice, altså noget, der svarer spørgsmål. Men det vigtigste er sådan set, at vi lærer at stille spørgsmål til folk. Og spørgsmål kan stilles på mange måder. Det her det er et værk af en hollandsk kunstner, der hedder Helmut Schmidt, som har udregnet, hvis vi går ned i laveste opløsning, højst, så langt ned mod jorden, som vi kan i Google Earth, hvor stor er en pixel så? Og så har han så regnet ud, en pixel, den er 82 x 82 cm. Og så har han sagt, at der er et eller andet, så har han begyndt sådan at tænke lidt over det. Og hvordan ville så sådan en hvis I ved, døde pixler, man har på skærmen, ikke? Hvor der bare er sort, man kan ikke se noget. Så har han brændt sådan en ned i græsset og sagt, hvis nu vi leger tanken, at der var en satellit, som tog et billede af det her lige nu, i lige præcis den måde, som det her var, så ville det her være en død pixel. Men det ville det ikke være, det ville bare være, fordi vi lige havde lavet et markant farveskift lige pludselig i græsset. Så det han begynder at gøre med den her, det er at stille en frygtelig masse spørgsmål til, hvad er satellitter, hvad er opløsning, hvad er kameraer, hvad er verden, hvornår er det digitalt, hvornår er det analogt. Jeg ville jo ikke normalt sige, at græs, det var noget, der var digitalt, men lige pludselig bliver det jo, når det bliver oversat til satellitkameraer, som tager billeder af folk. Jeg begynder også at stille spørgsmål til, okay, hvis jeg så kan passe noget inden for 82 x 82 cm, hvis nu vi siger, at det var mig, der kunne stå der, og jeg vidste, at jeg ligesom leger tanken, at jeg står rigtigt, så ville jeg være skjult i det her. Så ville jeg bare være en farve. Ikke? Så har jeg ikke noget omrids, så er jeg bare en farve. Så lige pludselig begynder man at snakke om sådan nogle ret komplekse ting. De er ret umulige at snakke om pixels og farver og gemme og overvågning og alt muligt andet kan man hive ind i den her. Bare ved at lave sådan en lille trick, hvor man så kan stille sig ind i den der brændte firkant, og så kan man ligesom begynde at forestille sig, hvad der kan foregå inden for 82 x 82 cm, som ingen ville opdage nogensinde, fordi man bare ville være en farve. Ikke?
Så det er sådan den der, det er sådan en måde at begynde at stille de der spørgsmål på. Jeg synes, hvis jeg sådan ligesom skal lave en eller anden form for manifest, sådan begyndende manifest over, hvad designundervisning er, eller hvad design også er, eller kan være, så har det lidt til formål at gøre, at de 4 punkter, jeg har sat op her, jeg har sådan en lille skærm her, det er derfor, jeg står og kigger der en gang. Men altså, at det primært handler om, at man skal undre sig over verden, og at man skal arbejde eksplorativt og udforskende gennem konkrete opgaver. Og de har allerede set nogle af de opgaver, som jeg har stillet, men jeg synes lidt, det er sådan der, hele formålet er at forsøge at udforske og udfordre den forståelse, man har af, hvad teknologi er og hvad verden er for noget. Og det er så også noget af det, jeg synes, at alle de der fabrikationsteknologier kan være gode til at begynde at stille spørgsmål til. Det er ligesom, hvad kunne det ellers være, og hvad betyder det så for den måde, verden er nu? Behøver telefoner at være firkantede? Behøver de at... Hvordan skal de se ud? Behøver ting se ud på den måde, de gør? Lad os prøve at lave noget andet og se, hvordan det ser ud. Så hele tricket er at begynde at stille nogle spørgsmål på en måde, så studerende og os selv sådan set også kan begynde at selv også stille spørgsmål til, hvordan verden ser ud. Det er sådan lidt det vigtigste. Og en måde at gøre det på, som sagt en anden måde at sige det på, det er det der med, at man ligesom skal komme fra A til B, men in a not very straight line. Ikke? Altså at man sådan ligesom, det er okay, altså mosle lidt rundt, det er også okay, man ikke nødvendigvis ved, hvor B er henne, altså hvor man er på vej hen, bare man har sådan en eller anden anelse. Så det der med sådan, at den bevægelige rute, eller den ukendte rute, men hvor vi på en eller anden måde stadigvæk er på sikker grund. Og det er sådan en, der synes jeg, man kan hive et værk ind, der hedder en iPhone-app, som hedder Serendipitor. Det er faktisk et kunstværk. Det er lavet af en kunstner, der hedder Mark Shepard. Og man kan hente det på App Store. Og så kan man finde vej. Og det man kan, når man finder vej, det er en lang historie om, hvorfor det er, som det er. Den vil jeg ikke kede jer med lige nu. Men når man så beder om at blive fundet vej med den der, så siger man, hvor man er, hvor man gerne vil hen. Og så gør den så, som I kan se her, at den ligesom laver det til venstre. Så siger den ligesom, det er sådan her, du kan komme derhen. Når man så begynder at gå, så begynder den at stille en opgaver, som I kan se på det til højre. Turn right, then pick a person to follow for 2 blocks. Og så gør man det. Eller også så gør man noget andet. Eller også så er der sådan alle mulige opgaver, man får stillet undervejs, som gør, at man skal nok komme hen til B på et eller andet tidspunkt. Det kræver bare lige nogle omveje. Eller også så kan man faktisk, der er sådan en random funktion, hvor man bare kan sige, take me anywhere. Og så trykker man så på knappen, og så går man så. Ikke? Og det er sådan en den er beregnet på at gå, så alting er sådan inden for den overskuelige gåafstand. Ikke? Og så får man stillet sådan nogle opgaver undervejs. Det kan også være, at man skal finde en sky og tage et billede af den, eller gøre et eller andet. Der er sådan alle mulige typer opgaver, man vil have stillet undervejs. Og den er ret fantastisk, og jeg kan virkelig anbefale, og især i sin egen by, eller hvor man er kendt, at bruge den her. Ikke så meget, fordi alt er nyt jo, når man kommer et nyt sted hen. Der vil en A til B være lige så nyt som alt muligt andet. Men det steder, hvor man kender det allerede, så brug den her. Det er helt fantastisk i alle mulige mærkelige steder. Det er også ret sjovt at følge efter folk. Det er faktisk ulovligt. Jeg har ringet til politiet en gang og spurgt, at det må man ikke. Men det kan man jo komme til. Så det der med, det er sådan set både i konkret overført betydning, jeg synes, at det handler om, at ligesom at forsøge at lade være med at gå den lige vej mod målet, men prøve at finde ud af, hvordan vi kommer måske hen i retning af det mål, vi gerne vil have, men på stille hinanden nogle opgaver, og stille hinanden, siger jeg så, nogle opgaver for ligesom at forsøge at udfordre vores idéer om, hvad det egentlig vil sige at finde vej, hvad det egentlig vil sige at gå fra A til B, for nu at gå tilbage til den metafor. Så mit andet eksempel på de her studiestartsopgaver, det er den, de fik i år, som minder utrolig meget om den, de fik sidste år, fordi den var faktisk utrolig god og fungerede enormt godt. Men i år, der havde jeg så fundet lidt på noget andet, at de skulle designe en ægte mobiltelefon. Baseret på et foredrag, jeg hørte i foråret, hvor der var en, der argumenterede for, at mobile computing isn't mobile. Og så det lurede vi lidt på, så sagde vi, hvad mener du med det? Jeg kan da godt. Nej, men det er ikke mobilt, det er bærbart. Fordi vi skal stoppe op, når vi skal bruge ting. Der er nogle bestemte ting, det er egnet til og ikke egnet til. Så tænker jeg lidt over det, og tænker, men det er jo helt oplagt, at jeg så siger, når vi nu bor i Danmark, som vi gør, og når de studerende er i Danmark, som de var, at vi så tager cyklen som udgangspunkt og siger, så skal du lave en mobiltelefon, som man kan bruge, når man cykler. Og de synes jo, jeg var åndssvag. Hvorfor det? Og det kan vi da også sagtens. Og vi tager jo bare telefonen op til øret, eller vi gør et eller andet, og det må vi ikke, men sådan er det. Og så begyndte allerede at researche into lovgrundlag, og hvad må vi, og hvorfor ikke, og det er også enormt usikkert. Og så begyndte jeg at sige til dem, jamen jeg synes, vi skal starte et helt andet sted, så gik vi alle sammen ud til en cykel. Og så forsøgte jeg at få dem til at forklare, hvordan man cykler.
Det er jo for danskere, det er jo sådan helt, det gør vi jo bare. Ikke? Og så lige pludselig, så var det sådan de bevægelserne på en cykel, vi begyndte at snakke om, og så begyndte de at blive integreret i de der mobiltelefoner. Man kunne godt have gjort det flere iterationer, altså gjort det igen og igen, det ville have haft fordelen af, men vi havde 10 dage, og det var fine eksempler, der kom ud af det. Men altså, hvor at man så siger, hvad gør du allerede på en cykel, når du sidder på en cykel og cykler, hvad gør du allerede, som du ville kunne oversætte af bevægelser til noget andet? Det vil sige, gøre cyklingen, det at cykle synligt for de studerende, var faktisk enormt svært. Det tog faktisk 3 dage. Og det er faktisk ret meget. Men det var enormt svært for dem. Og så, hvad mener du med at holde balancen? Jamen, hvorfor falder du ikke? Jamen, jeg holder balancen. Jamen, hvordan holder du balancen? Jamen, det er jo et eller andet, hvis du stikker benet ud. Og så lavede vi sådan alle mulige øvelser med at finde ud af, hvordan kan man blive ved med at holde balancen på en cykel, som så skulle oversættes til telefoner. Og jeg har 15 sekunder tilbage, så jeg vil bare vise jer et billede af en cykel, som var en meget normal cykel, men som havde sådan en simpel ting, I kan se, den hedder knee pulse. Den havde sådan en pulsmåler på, så den kunne nogle bestemte ting. Når den målte pulsen, så kunne den agere på forskellige måder. Og så havde den sådan en lille knap her, som en ja-nej-knap, som man så ligesom kunne bevæge med knæene, når man cyklede. Så kunne man sådan lige betjene sin telefon ved at vippe knæet ind på stangen. Ikke? Og det er jo på den ene side en enorm praktisk løsning. På et eller andet på den anden side, så tog det enormt lang tid at komme derhen til. Fordi at de skulle udfordre samtlige de forestillinger, de havde om, hvad det egentlig vil sige at cykle. Fordi det vidste de slet ikke, hvordan de gjorde. De cykler hver dag, flere kilometer, og aner ikke, hvordan de gør. Og ved det sikkert stadigvæk ikke. Men det kunne man godt have arbejdet mere med. Eller, så det var sådan den der type opgave, der var sjov. Vælge noget, som vi alle sammen ved, hvordan man gør, som vi tror, vi ved, hvordan man gør, og så begynde at pille det fra hinanden og sætte det sammen igen på en eller anden måde. Det synes jeg fungerede ret godt. Tiden er løbet ud, så jeg tror måske bare, jeg stopper her.